Er du klar? Ja, sindssygt. Så byder vi velkommen til Portvinskole, september 2024. Ja. Og du har snart fødselsdag selv. Jeg har fødselsdag i september. Den bedste. I den her måned, der skal vi smage lidt Ruby Style. Og man kan sige, normalt så er der jo ikke, lad os nu være hudløst ærligt, der er jo ikke plads til i det her abonnement, at vi kan have både en vintage og en late bottle vintage. Så derfor har vi snydt en lille smule. Ja. Ja. Ja, vi har en lille vintage med. Ja. Ikke fordi det er en lille vintage, men det er en lille flaske. Ja, i hvert fald, altså, det er jo en god producent og et stort år. Så, Og lad os prøve at tale om vintage versus late bottle vintage. Vintage er jo den her årgangsvin, som bliver lavet af de største årgange, de bedste druer. Man har ligesom taget fra øverste hylde hele tiden. 2015 har vi her, som faktisk er et mega godt år. ja. Det er det år, jeg altid fremhæver, når det kommer til value for money. Fordi det er en af de her tre store årgange, 15, 16 og 17. Og den har vi så taget i en lille flaske. Og hvad er det med en lille flaske kontra stor flaske? Jamen, bortset fra, at den lille flaske koster lige så meget som den store. Jamen, altså det der sker, det er jo, at der er jo kun, selve flasken. ja, der er kun halvt så meget vin i, men det er den samme størrelse prop, hvilket vil sige, at det får lige så meget ild som en hel flaske, men det er der kun det halve vin i. Så du får teknisk set en dobbelt så hurtig iltning af vinen som i en... Og selvom iltningen ikke er så stor, så viser al erfaring, at de modner bare hurtigere. Det gør de. Ikke markant er sådan et stærkt ord, men de modner hurtigere. Mærkbart hurtigere, kan man sige. Omvendt, hvis du har en stor flaske, Magnum, eller det der er, så går det langsomt. Så går det langsommere. Ja. Så den forventer vi har en vis modenhed, til trods for, at det er vintage, og til trods for, at den kun er 9 år gammel. Ja. Hvorfor forventer vi, at den her så har noget modenhed? Den er fra 2019. Jamen, det er jo en LBV, så Ja. den har ligget lidt længere tid på tønderne eller noget. Ja, og nu siger du tønder. Det her er det, der hedder en andelsportvin, så den er også produceret under lidt andre omstændigheder. Normalt så er de fleste late bottle vintage i dag, de bliver lavet på stål. Det vil sige, de har slet ikke nogen iltning og modning. Meget lidt i hvert fald. Meget lidt i hvert fald. Og hvis de bliver lavet på træ, så bliver de lavet på store trætønder. Så de har ikke så meget modenhed. Så derfor drikker du en late bottle vintage fra 2019. Den normale late bottle vintage fra Vierde Suze, så står den meget råt og umodent. Og der forventer vi, at det er anderledes med den her, fordi den har været på en lille tønde. Så hvis man kigger på dem, altså jeg kan jo godt se, at den har sluppet den der meget violette farve, ikke? Du vil simpelthen smage den først? Nej, jeg vil dufte til dem. Nå, okay. Fuldstændig præget af frugtfriskhed. Ja. Ja, der er det mere modent og lidt, der er lidt mere, skovbund støv. Altså den er lidt mere... På hvilken en? Altså på vintage. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Skal vi starte med det? Ja, det synes jeg. Ja. Og nu har vi taget den her og filtreret den på forhånd, så den står pænt i glasset. Det er sådan lige borderline, men der er svæv i den. Der er bundfald. Ja, altså der er ikke decideret druge ting i, men der er helt sikkert noget i. Når, så man skal lige være lidt varsom, så man får... Men ja, der er en lille smule skovbund. Stadigvæk meget bærdrevet. Men måske ikke de der helt friske bær, som jeg fornemmede i den unge. Der er også det, man vil føle som tanniner. Jeg tror mere, det er tørhed, der er i den. Altså... Ja, det smager fandme godt, altså. Ja, der er... jamen, du er fuldstændig ret. Og det kan være rigtig svært at smage forskel på tanniner og tørhed. Syre, for den sags skyld også. Tanninerne, de tager tandkødet. Ja. Og det gør den her ikke. Men der er syrlighed på tungen, / tørhed. Og det synes jeg er mere det, der er... Det smager godt. Altså, jeg fik jo et ondt stykke oksekød i går. Det havde været godt, ikke? Ja. Det smager virkelig godt. Man kan jo gemme den. Hvis man vil ud og have meget mere modenhed, jamen, så er den jo ufiltreret, som vintage er og skal være. Så man kan jo sagtens have den liggende. Ja.
Dog vil jeg så sige, at det er jo ikke en, man skal have liggende i 30 år. Så er den i hvert fald moden. Så er den sikkert også overmoden. Ja, jeg tror, hvis du har... Men glæde sig ved, at den modner hurtigt. Altså, der er mange, der taler det ned som en dårlig egenskab. Men det behøver ikke nødvendigvis at være en dårlig egenskab, at den modner hurtigt. Fordi den har kroppen til det. Men jeg tror, at hvis du... Ja, vi har vel snart en smagning, hvor man kan smage, men hvis du smager den hele flaske op imod, så tror jeg helt sikkert, at den har meget mere... Ja, men det kan jeg huske, vi gjorde for ikke så lang tid siden, og det er nemt at smage forskel. Nå, tilbage til andelsportvinen til 2019, fra 2019. Og det er jo også fra Susa, for Virdi Susa, andelsportvinen, skal de sige, så det er samme producent. Ja, mere frisk i frugten, sådan mere juvenil frugt, som også rimer med, at den er yngre. Og så er det spørgsmål, hvor vi lander henne med tanninerne her. Ja, den er ikke langt fra. Nej. Der er måske lige 10% mere tanniner. Jeg har lidt mere på tandkød, så lidt skarpere i den retning. Til gengæld vil jeg sige, at det er ikke lang tid siden, jeg smagte den originale version af Lake Bottle Vintage 2019 fra Susa. Den er ikke ret tæt på i modenhed. Den her er meget, meget mere klar og i øvrigt ufiltreret, og så man kan sagtens have den liggende. Og som det er med Late Bottle Vintage, så vil I jo opleve, at den modner forholdsvis hurtigere end Vintage. Ja. Det smager dejligt. Det smager godt. Det er, altså for mig, kan passe på, det er madportvin. Ja. Altså fordi de har den der karakteristiske Susa-profil. Lidt tørre, de er ikke hvis du smagte DR LBV 16 i forhold til den helt anden stil. Så gode eksempler på, hvordan de her Ruby Style modner forskelligt op. Der er mange, der har sådan lidt stereotyper opfattelse af, jamen det er en 75 cl flaske, ufiltreret, men der er jo selvfølgelig alle mulige variationer. Og det her med, at den modner hurtigere op, behøver ikke nødvendigvis at være en ulempe, fordi den er bare mere klar til at drikke. Ja. Skal vi ikke sige, at det var det? Jo. Og så ønske held og lykke med det derude. I kan jo smage dem op imod hinanden. I kan også smage dem hver for sig. Det er en sjov øvelse at smage dem op imod hinanden. Husk nu på, når I har åbnet dem her, så er holdbarheden jo ikke kæmpestor. Nej. Fordi det er vine, som er i proces med at modnes. Så den her ilt, man tilfører, jamen den vil få den til, og jeg vil skyde på, at den falder højst sandsynligt efter et par dage eller en dag. Så tror jeg, den er lidt, men den kan sikkert godt holde en 4-5 dage i køleskabet. Fordi jeg vil sige, at næste uge, jamen, så er de ikke så sjove med. Nej. Tror jeg ikke, men nej. Så brug dem til gløk. Ja, det kan man gøre. Eller købe vores. Nå ja, det er også rigtigt. Så det skal de ikke gøre. Keyword. Kan I have det godt derude? Vi ses til oktober, hvor vi skal smage noget fadlagret portvin. Det skal vi. Det glæder vi os til. Ja. Tak for nu. Skål. Skål.